Punkterede du? Knæet låser. Ej! Jeg har slet ikke kunne træde op ad den skide bakke. Kan du finer? Ja. Hvor har du? Ja. Tak. Nå, du kan få to. Tak. Åh, Gud. Det går rigtig godt. Der er lang vej hjem, så. Der er lidt lang vej hjem, ja. Altså, vi er cirka halvvejs. Mm-hmm. Vi mangler lige turen rundt om Katrinedal, og så er vi på vej hjem. Er du frisk, eller skal vi køre hjem nu? Vi er nødt til at køre hjem nu. Bare ellers, der kommer jeg ikke ud af seng i morgen. Så gør vi da det. Nej, jeg er ked af det. Ja, så går helbredet. Oh!